med til vores kanal. I dag vil vi gerne tage jer med i vores start på lidt julehygge. Vi skal julehygge det første søndag i advent, og vi tænkte, vi vil gerne vlogge hver søndag, så I kan julehygge med os. Og så har vi fået matchende julepyjamas sådan her. Jo. Fra Asos. Den er virkelig fin. Ja, i dag skal vi på en juletræ og spise æbleskiver. Og Elias skal faktisk åbne sin første adventsgave. Han får adventsgaver i år. Og forresten, vi sagde, at vi ville lave en challenge-video. Vi har faktisk lavet den, men den kommer op efter den her video. Så stay tuned, den er mega sjov. Og far, han har selvfølgelig været på frug i går, han var til julefrokost. Tak for en fed fest, kollega. Pynter du juletræ? Ja. Yeah. Wow, hvor er det flot, Elias. Hvor du god, skal jeg? Ja. Nej. Hvor flot, hva'? Så har du bøger til resten af december måned. Se, så skal man åbne nummer 1 først, og så nummer 2. Og der er nummer 2. Ved du hvad? Vi kan åbne den der i dag. Ja. Det 1. december. Ja. Og det er fra Nisse. Skal vi åbne? Ja. Kan du sige tak, Nisse, for gave? Tak, Nisse. Nisse. Tak, Nisse. Det er julemandens hjælper. Han er kommet med gave til Elias. Hvad er det? Pepper. Er det Pepper? Man kunne se der. Wow. Se, hvad Nissen har givet. Hvad er det? Nej, hvor sejt, hva'? Skal vi åbne den? Se. Skal du lytte til far, kære? Og steg. Og mor. Det banker det hjerte, hva'? Jeg tror næsten godt ved, du kan lide Gurli Gris. Nej, hvor er den flot, hva? Ja, og hør du hvad, så skal vi finde nummer 1. Skal vi lige se, hvor er nummer 1? Uno. Jeg tror, den er der. Der. Se, der er nummer 1. Du har fået en chokolade. En chokolade, Kalina. Hov. Hej Nissefar. Den er så fin. Fabians. Hov. Mesterværk. Sådan der.
Så er der æbleskiver. Med vores to nisser her. Ja. Yeah. Er I klar? For lidt æbleskiver. Jingle bell. Wow. Yeah. Hey, hey, jingle booty. Så med vores første søndag i advent, yeah, som en familie på fire. Det har været hyggeligt, det er stressende, men... Men børnene har været med. Ja, det er det vigtigste, de har hygget. Ja. Vi vil gerne have lidt, jo. Ja. Nå, men tak fordi I så med. Vi får lige... Hans første æbleskiver nu. Hej, tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Husk at like. Subscribe. Ho, ho, ho.